Hej og velkommen tilbage til mere Nisha af Machine for Pigs, episode 4. Okay, det så måske lidt creepy ud det der. Jeg skal lige have sat min timer. Okay, vi gik ned ad den her såkaldte trappe og åbne en dør, tror jeg. Jeg prøver lige at vente, jeg starter forfra. Det er altså åbenbart, fordi den ikke er savet. Så vi starter her igen, men jeg kan bare hurtigt gøre det igen, så jeg ved allerede, hvad vi skal. Vi skal ind her, så skal vi hente sådan en ting her. Så skal vi ud her. Det lød fandme creepy det der. Jeg sidder her med min dyne. Klokken lort om natten. Klokken den er næsten 2. Så drejer vi bare. Så går vi ind her. Trækker jeg håndtaget. Det gik så bare ikke så godt. Seriøst, de her døre her. Jeg er en tyk mand altså. Og jeg vil prøve at stå på den her. Whee! Okay, det var her, hvor jeg stoppede sidste gang. Fuck. Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea. Wow. Fuck, der er en gris, der er en gris, der er en gris. Hvorhen? Hvorhen? Fuck. Oh. Hej. Nej. Er det svensk? Nej, det er russisk. Han hygger sig godt nok i det bord. Come back here, mother flaco. Gonna fuck you up, nigga. Gonna fuck you up, man. What? Den står lige der. Ej, man kan se den. Shit. Shit. Fuck. Nej. Oh, fuck! Kom nu. Okay, hvad skete bukserne? Oh my god, jeg skade i bukserne der.
Hvor skal jeg hen? Water in his shoes. Always the water and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony. It's too damn bony. Bony. Gør lige sådan her. Sådan der. Så jeg sætter lige på offline på Steam, fordi det glemmer jeg sådan rimelig tit. These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit. These fools who lackey them, these priests, these officials, these... Nej. What solution? Nej. How to break a sun? How to remove the promise of a better world for these unfortunates? Jeg så godt den gris. The belief in heaven is surely the only succor one can find. We do not need to wait. We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now. Det den lukker vi så lige. Eller ikke. What? Oh shit. Hear me, Mantis. I am compromised. Our contacts must be brief and occasional. Beware the wretches who populate this compound. The way you seek is under the pistons. When you meet the saboteur, you will understand everything. Er de her... Ej, seriøst, hvor skal jeg hen? Jeg skal pisse. Oh shit. Det her, det ser ikke ud til at være det bedste sted at gå. Hey, kan jeg åbne? Kom nu, åbn den nu. What den... Oh my god, den lukkede. Oh shit. Pistons control room. Jeg kan høre alle mulige fuldkommen sindssyge lyd lige nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Fuck. Kaster med den her. Hey, hvad? Ej, what? What the fuck? Yep. What? Spastisk stol, altså. Hvad kan jeg sige? Trækker dem. Sådan der. Hvad skal jeg her? Igen on ski. Hey, jeg kan sgu da komme ud her. Bi ba ba bi bu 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 bu. Da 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 da. Hey, den er lukket. Nu må vi hellere lige åbne den der. Eller lukke den der. Nå. Den gider simpelthen ikke at lukkes, så... Weird, altså. Glem det. Hey, kommer jeg herfra? Jeg kommer sgu derfra. Ja, jeg gør. Det er den her vej. Her. Den.
Prøv lige at... What the fuck? Løber jeg i cirkler, eller er det bare mig? Kan vi enige om, at der er et rum der, og jeg kan gå lige ud her. Jeg bliver ved med at gå i cirkler. Og den her, den gider ikke at starte. Jeg ved ikke hvorfor. Skal jeg finde kul? Der var det. Og så skal vi også have kulden i den her ind. Det var ikke den der. Det er den her ind. Smæk. Den har vi sgu ud i det der. What? Come back here, motherflako. Vi skal længere og længere og længere ned. Fuck, jeg hader det her spil. Fuck. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Kom, løb, løb. Nej, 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 nej. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Fuck! Kom. Jeg løber rundt i cirkler, jeg ved ikke hvor jeg skal hen. Fuck. Hvor mange er der der? Er der noget jeg kan klippe eller sådan noget? Jeg ved overhovedet ikke hvor jeg går hen. Fuck! Jeg kan ikke se noget. Jeg bliver ved med at blive ud. Der er en trap, der er en trap, der er en trap. Den er lukket. What?
Det var 4. episode af Amnesia. Like, subscribe, hvis I har lyst. Hej hej.